6. klasse er så pisseirriterende. 6. klasse? Det kan jeg ikke forstå. Jeg synes, det er nogle dejlige unge. Jeg havde idræt i går. Nej, dejligt, det er noget, de ikke er i hvert fald. De er så lydhamrende derovre. Nej, går det lidt over grænsen nu? Nej, det gør jeg ikke. Børn, de skal have regler, og når de ikke kan holde reglerne, så skal de også bare have det videre, så skal de have noget skæld ud. Og hvis de ikke kan følge det, så ved jeg simpelthen ikke, hvad man skal stille op med. Nej. De er overhovedet ikke undervisningsforhold. Nej, det er jo også underlige ord. Synes du ikke? Nej, det synes jeg ikke. Det tror jeg, har du det burde de vide. Nej, de burde vide det, når de er i 6. klasse. Kan du lige forklare mig det, jo? Nej, jeg gider ikke at diskutere de regler med dig. Det er ikke noget med du er helt tosset med regler hele tiden. Nej, det er ikke noget med regler at gøre. Nej. Jeg tænker bare, det er nemt. Det er da meget nemt at sige, om de er ikke undervisningsfra. Du lukker dem bare og siger, de er ikke undervisningsfra. Jeg kan ikke undervisningsfra. Jamen det er det jo ikke. Det er jo ikke sammen. Det er utroligt så udmålet for nogle 6. klasse. Dengang jeg gik i skole, der var det bare kræft lidt og ret. Og det er jo rigtig dejligt, at tiden lige har ændret sig. Ja, men du er så dygtig. Jamen det er jo ikke noget, jeg er dygtig eller ikke dygtig. Jeg forstår det ikke. Nej. Jeg forstår ikke, hvorfor du er så dygtig. Nej. Nogle gange så vil jeg bare være meget mere. Jeg tænker bare, at hvis det er, at du kan få det til at fungere med det, du gør, så er det nok, fordi du gør noget forkert. Nej, det er fordi, at de er ude over, at de drikker sodavand, og de render rundt i byen og til fest og pisser over hele tiden. Det har ikke noget med dig at gøre. Nej, ikke noget. Nej, men det har det ikke. Det er deres forældre, det er mangel på opdragelse. Ja, det er klart. Og det burde de fandme også bare have. Men det synes jeg faktisk ikke, det er i orden, du siger. Jamen det er sådan. Vi er et lærerteam, og vi er ligesom nødt til at få tingene til at fungere. Man kan se på den måde, der udvikler sig fra dengang jeg var barn til nu. Ja, men hvad vil du bruge det er blevet så pædagogisk det hele. Ved du, man kan ikke bare sidde og sige til et par børn hele tiden, så skal han snart gøre sådan og sådan og sådan, og så give dem ansvar for alt, hvad de selv til dem. Det kan man ikke. Hvis man prøver at forklare dem, hvad det er, man gerne vil have, ikke? Så, og man sætter spillereglerne op og er klar og tydelig i sin kommunikation, så tror jeg, det fungerer bedre. Hvis du nu laver den der, hvor du siger, hvis I ikke holder på 3, så, og du ikke gør noget ved det, altså du er ikke konsekvent nok, tror jeg. Jeg tror simpelthen, det er galt. Du er simpelthen konsekvent nok. Det er jeg. Ja. De burde også bare være moden nok til at vide, hvornår nok er nok. Du tænker heller ikke, at det ikke hjælper, du kommer ind, og så råber du og skriger bare ungerne, og så skal de bare gøre, som du siger. Altså er det ikke lidt diktatorisk? Selvfølgelig er det diktatorisk, men selvfølgelig skal det også være sådan. Og det fungerer. De kommer i skole for at lære noget. Men det er jo derfor, det er jo lige præcis derfor, du kommer herind og er fuldstændig frustreret. Det er fordi, det du gør, det ikke virker. Det må du have i dig selv, så må du jo finde ud af det. Ej, nu det går så godt, Lars! Helvede! Ej, jeg kan også virkelig godt mere. Kan man ikke sådan klippe i det, eller hvad? Jo, det kan vi godt. Kan man det? Ja. Movie maker. Movie maker. Skal jeg bryde ind nu? Godt så. Ja. Men det her... Ved du hvad, du er en af de der numods hippie trunder, der bare tror, at de kan komme og styre det hele. Vent. Time out, pause. Jamen, det er jo væk, altså. Ja, jeg ved det godt, Anne. Det var ikke objektivt, det der. Men kan du bare få det til at sige stille? Det er sådan et knæb. Yes, det her, det fungerer ikke. Ej, det siger du ikke. Nej. Vent. Og jeg tror det er måske fordi moder jord derovre, hun ved alt. Som kan godt virke nogle gange. Bind i træsko. Altså, jeg føler mig faktisk lidt... Du er lidt på mig, synes jeg, når du siger de der ting. Nu føler jeg faktisk, at du er lidt efter mig. Nej, hvad skal du blive? Nej. Yes, vi skal lige... I bliver med at afbryde hinanden. Og vi er nødt til lige at finde en måde, hvordan vi kan snakke sammen i det her team her. Uden... Men det er jo fordi, du bliver ved. Du bliver jo ved. I stedet for at vi finder ud af, hvordan det er, vi kommer videre, så stopper du den bare. Du starter med at angribe mig, så snart jeg kommer herind. Tror du, det passer ikke? Jeg siger til dig, og du finder til, og så ret, og du er negativ lige, hvor du kommer ind. Okay, vi er enige om, at det her konflikt, det skal løses. Er vi enige om det? Jamen, jeg tror ikke helt, vi er på samme side her. Men jeg er træt. Det er jo hans konflikt. Nej, prøv at høre, det er hans konflikt. Det er ikke min. Så kan du da holde din kæft. Du kommer ind og siger, at de er pissebelastende, så siger jeg, at det er nogle dejlige unger, og så starter du med at sige, ej, det er det kraftedeme ikke. Har du ikke en ammestue, du siger til? Men jeg har jo, er det flot, ikke? Okay. Men Anne, hvad tror du, og nu lytter du bare, Anne, helt konkret, helt basalt, hvad tror du er hovedkernen af det her problem? At fælles regler ikke fungerer, og at han er nødt til at kigge lidt på sig selv, og det vil han ikke. Fordi, nej, det er diktatorisk, og dengang jeg gik i skole, men det er da klart, du må ikke afbryde. Tak. De regler, han opstiller for klassen, det fungerer ikke. Det kan du jo se, så ellers vil du ikke komme herind og være skide frustreret og træt af det hele og sige, men de er også så belastende, og de er også. Det fungerer ikke for dig. Så må du finde på noget andet. Så må vi lægge nogle klare regler, så må vi prøve at opstille nogle retningslinjer, eller hvad fanden ved jeg, eller andet. Vi er trods alt et team, så må vi jo arbejde sammen.
Men det er jo klart, det fungerer for hende, når hun ingen regler har. Så er der heller ikke Det noget passer at jo skove. ikke. Det vil sige, det er min skyld, at de er... Nej, hvem skal lige have lov til at tale ud? Det fik du også lov. Nej. Jo, det gjorde du. Nu er det Bens tur. Ja, men når man ingen regler har, så er der jo heller ikke noget, man skal Han er jo på mig. Han er jo på min person hele tiden. Ja, jeg vil meget gerne løse det her. Men så må hun så lave nogle regler. Ikke også? Jo. I stedet for det der... Det er jo lige det, jeg sidder og siger. Jamen, det har I kvinder bare tit et problem med. Ja. Men er det fælles regler Det er for... der, Er det i køn nu? Er det Det er det eneste, jeg har at angribe med. Er det fælles regler for cirka A eller for lærerteamet? Eller begge dele? Anne? Jamen, jeg synes, at hvis Bent er frustreret over noget, så er det noget, vi må løse i lærerteamet. Han skal da ikke stå alene med problemet. Vi er over den tid, hvor det er, at døren bliver lukket, og man bare kan undervise for sig selv. Det tænker jeg. Jeg synes godt, at vi kan tage det op, og jeg synes, det er pisse irriterende. Det er da også træls for Bent, han kommer ind, og så er han pisse frustreret og synes, det har været en træls dag. Så skal det ikke være. Altså, det er da skide træls at gå på arbejde, hvis det skal være på den måde. Men så synes jeg bare, at så må han jo, altså, i stedet for bare at sige, at jamen, det er også fordi, du er sådan, og det er også fordi, de er dovne, de drikker sodavand, de fatter ikke noget, og de gider ingenting. Og, altså, så må han jo kigge lidt på sig selv. Det er trods alt et lederskab, ikke også? Det tænker jeg. Og jeg siger ikke, at hun skal stå alene med problemet. Jeg synes, vi skal løse det sammen. Så skal vi også bare løse det på en ordentlig måde. I stedet for det pjat. Men er det noget lærerteamet? Altså, skal vi have nogle fælles regler for lærerteamet først og fremmest? Ja. Hvordan vi kommunikerer? Ja. Ja, tak. Det er godt, vi er enige om det. Så langt, så godt. Så langt, så godt. Yes. Hvad er det så for nogle regler? Jeg synes godt, at du starter med et kompliment. Ja. Anne? Kompliment, positiv feedback, først og fremmest, og så... Det er du enig i? Ja. Det er godt. Skal vi skrive ned? Ja. Yes. Hvad er det næste? Det må du gerne vælge, Anne. Tak. Altså, er det overordnet set, eller hvad? Fordi at jeg synes jo ikke, det synes jeg er lidt svært. Jeg synes bare, at hvis altså, man er nødt til at kigge ud af, og så altså, jeg føler ikke helt, at den her konflikt er løst, fordi jeg tænker, at hvis det er, at han er ude i noget med, hvis du er ude i noget med, nu taler jeg lidt til dig, hvis du er ude i noget med, at du egentlig gerne vil have den tid tilbage, hvor eleverne bare gjorde, hvad der blev sagt, så bliver det jo rigtig svært det her, tænker jeg. Altså, så er man nødt til at se ud over egen næse. Man er nødt til at finde, hvad skal man sige, et sted mellem de to ting, hvor der er frihed og ansvar, og man skal gøre, hvad der bliver sagt. Det ligger jo et sted der. Jeg er bare ude i, at vi skal, altså, så der skal bare ses ud over egen næse. Ja, det var derfor. Godt så. Men så er det fint. Hvis bare prøver, så er det fint. Er det, altså, eller hvad? Ja, men det er jo lidt ligesom Dansk Folkeparti Enhedslisten. Løsningen ligger imellem det. Eller? Hvad med ansvar? Altså, når det er første gang, det trykker, eller det første gang, man bliver generet af noget, at man tager det op. Hvad synes I om det? Altså, i stedet for, at det bliver kørt ud, og I angriber hinanden, at første gang, der er noget, der trykker, at Bent gør noget, eller Anne gør noget, som en af de andre synes er træls, at så man tager det op første gang, og ikke ja, lad mig køre herud. Ja. Det synes jeg, det lyder godt. Ja. Nej, jeg synes, det er svært, det her på råd. Ja. Cut.